Hvad gør du, når du bare ikke rigtig orker mere? Jamen, det er jo et super interessant spørgsmål, som de fleste af os løber ind i. Og der er sådan, jeg kan i hvert fald lige få øje sådan på 3 grove scenarier, som er virkelig interessante på hver deres vis. Og den første ting, som folk de oplever, jamen det er det her med, at der er ikke noget valg. Og jeg ved godt, vi har jo altid et valg osv. Men lad os sige, at du er alene med 3 børn, og de er 5 og 7 og 9, og der er krav hele tiden, og du har 1 eller måske 1,5 fuldtidsjob osv. osv. Så det er svært lige at se sig ud af. Og det jeg vil sige til dig det er, at jamen her og nu er det selvfølgelig et spørgsmål om, at du sørger for at nære dig selv. Det vil sige, være virkelig skarp på, hvordan du prioriterer din tid, sådan at de der 10 minutter, der kan bruges på telefonen, dem kan du måske bruge på at meditere, og du kan sørge for at tage et bad, inden du går i seng, sådan at din søvn bliver en lille smule dybere. De her sådan meget almene gængse råd omkring det, som jeg ikke kommer til at gå mere ind i end det. Men det er selvfølgelig en ting, hvordan nærer du dig selv i den situation, så du ikke bare går eller ryger længere og længere ned ad energitrappen og bliver mere og mere drænet. Men der er også noget i at sætte en vision for, hvor vil du i virkeligheden gerne hen. Fordi det, der sker, og det er ikke kun i den situation, men det er, at vi kan tit blive så fokuseret på at få tingene til at hænge sammen, på at få hverdagen til at fungere, på at gøre tingene i hamsterhjulet, hvis vi vil sige det sådan, at vi mister fornemmelsen af, at der faktisk kan være en anden fremtid. Så det her med at tillade, at der er en vision, at der er et billede af, hvordan tingene kunne se anderledes ud. Fordi så har du ligesom det at styre hen efter og sige, okay, det kan godt være, det er sådan her nu, men hvis jeg laver de her små forandringer, så kan det være noget anderledes som 1 måned, eller 3 måneder, eller 6 måneder, eller et eller andet. Sådan at der trods alt, at du får skabt et lys for enden af tunnelen. Så det er det første scenarie. Det næste scenarie, det er, at hvis du er et af de mennesker, som har vendet dig til bare at knokle på, og du bliver ved med at gøre, og du klemmer ballerne sammen, og kæberne, og du bare gør, og du altid presser ydelsen ud af dig, som man ligesom kan presse sådan en remouladetube, jamen så er du nødt til at kigge på din egen adfærd. Og jeg ved godt, at det kan være noget, som ligger rigtig dybt, at det er den måde, du oplever dig på som menneske, og det er den måde, du har gået igennem livet på. Det er der mange, der gør. Og al ære og respekt for det, fordi I får virkelig udrettet noget, og I får gjort, og I tager ansvar. Men det kommer også med en pris, nemlig den her opspænding og den her sådan lidt kampagtige tilstand inde i hele tiden. Og hvis det er dig, så er det virkelig, virkelig vigtigt, at du lærer i højere grad at have den der lidt selvomsorg. At du måske lærer at sige ja og nej til nogle ting. At du begynder at bevæge dig hen, hvor det ikke er dig, der behøver at tage hånd om alting, og forstår, at du er okay alligevel. Og det er ikke sikkert, at du lige præcis har den her følelse af ikke at være okay, men de fleste har noget i den retning. Så virkelig kig på, hvad er det, der driver dig til hele tiden at tro, at det er dig, der skal tage hånd om alting. Fordi tit så er det sådan, som jeg snakkede om det første scenarie, det her med, hvor omstændighederne er sådan, at du ikke har noget valg. Men den her adfærd om bare at klø på, den bærer tit ind i en livsfase, hvor der faktisk er et valg. Men det er et spørgsmål om ligesom at gøre det valg internt og gøre det til en aktuel eller til en aktiv mulighed, som du kan gå med. Så hvis det er dig, der ligesom har den her adfærd, hvor du bare klemmer på og gør alting, jamen så virkelig stil spørgsmål ved den. Tillad dig selv at stille spørgsmål ved den identitet, det er blevet. Og det er ikke nødvendigvis noget, der er super nemt og som bare lige går fra den ene dag til den anden. Men første skridt, det er at stille spørgsmålet, og det er i virkeligheden give dig selv lov til at kigge på og tænke, måske det ikke behøver at være sådan. Det kunne faktisk godt være, at det kunne være anderledes. Og begynde at bygge op til, at du faktisk tillader dig selv at forandre det, at der er en anden måde at gå på. Og det tredje scenarie, det er der, hvor at du har en eller anden mission, eller du har en vej, eller du har noget, du gerne vil udrette, eller opnå, eller gøre i dit liv, sådan på et lidt højere plan. Det kan være, at det er din sjæl, der kalder på dig. Det kan være, at du har følelsen af en mission inde i dig, som du gerne vil leve, som du gerne vil udrette for verdens skyld, eller for et andet menneskes skyld, eller for din skyld, eller et sammensurium af alle dem. Og der, hvor den her følelse, jeg orker det ikke mere, og jeg kender den personligt rigtig, rigtig godt, og det kommer jo, eller det kan komme flere steder, men ofte kommer det, når du har forfulgt noget, og du har gjort en masse, og du har udrettet, men at du ikke får noget resultat. Ikke? Det kan være, at du har lavet rammerne omkring en hel masse ting, og du har præsenteret det for andre mennesker, eller for verden, eller hvad du har gjort, og der kommer ikke nogen positiv tilbagemelding.
Jeg har oplevet det og have puttet lang tid i et fantastisk kursus, jeg havde bygget. Og det var sgu et fantastisk kursus. Og så annoncerede jeg det og gjorde, jeg sendte det ud og alle de her ting. Og der var ingen respons. Og jeg kan sige, der kan man godt blive lidt træt, ikke? Men det, der er vigtigt at forstå, det er, at det er en del af processen. Så hvis du har den her følelse af, at du forfølger noget, der virkelig betyder noget for dig, så gør dig selv den tjeneste og lad være med at slippe det af den grund. Og jeg har sådan et meget banalt billede på. Prøv en gang, hvis nu du det hedder ikke plante en gulerod. Man sår gulerødder, ikke? Du har 25 gulerodsfrø, som du møjsommeligt putter ned i jorden, og du vander dem, og solen skinner på, og du står måske og mediterer og sætter dem kærlighed, eller hvad du nu finder på. Og du får 8 gulerødder. Hvor bliver de andre? Jeg kan ikke regne 17 af. Ikke? Og nogle af de der 8, de er store og flotte, og nogle af dem det er sådan nogle små, kedelige nogen. Hvorfor? Nej, jeg ved det ikke. Fordi de har fået samme vækstbetingelser, og alting har tilsyneladende været fint, men vi ved godt, at det ikke er dem alle sammen, der bliver til en gulerod. Og det er lidt det samme med det her. Du kaster de her ting ud, du kaster din sjæl og din energi og din kærlighed og hele din personlighed i dit projekt, men det bliver ikke nødvendigvis til noget. Ligesom at du har gjort alt det rigtige for gulerodsfrøet. Men det, der er helt sikkert, det er, at hvis du stopper med at plante gulerodsfrø, så kommer der i hvert fald ikke nogen gulerødder. Så hvis du har den her følelse af kald indeni, hvis du har den her mission, det her, der virkelig driver dig, og som betyder noget, ikke bare sådan i forhold til status og resultat, men for din sjæl, for dit hjerte, så er du nødt til at finde en anden vej at give op. Fordi hvis du giver op på det, så mister du en del af dig selv, som er alt for vigtig. Og tro mig, jeg ved personligt, hvad jeg snakker om. Og jeg har guidet og coachet så mange mennesker, hvor det er så tydeligt, hvad der sker, hvis vi slipper vores mission på det stadie. Okay? Og det du er nødt til, eller du er ikke nødt til noget som helst, men det der i hvert fald kan være en god vej at gå med det, det er, at du måske trækker dig, og du sparer en lille smule på din energi, og du sørger for at nære dig selv. Og det ved du selv bedst, hvordan du gør. Om du gør det ved at sove lidt mere, om du gør det ved at meditere, om du gør det ved at gå i skoven, om du gør det ved at vinterbade, om du gør det... Der er en milliard veje til det. Det finder du selv ud af, hvad du gør med. Men at du stadigvæk holder skruen i vandet. Ikke nødvendigvis ved, at du klemmer på og giver 16 timer i døgnet til det her projekt, fordi når du er i den der sådan lidt udmattede eller overkogte tilstand, det er sjældent der, det bedste arbejde kommer ud af os. Så det her med, at du tillader dig selv at trække dig, at du tillader dig at sidde og skrive din bog, dine tanker, dine følelser, og lige pludselig, pling, så er der et eller andet, der inspirerer eller motiverer dig. Eller at du måske har nogle mennesker i dit netværk, som du kan spare med. Men gør noget hver dag, som holder missionen på sporet, men du ser det sådan, at du tager dig af dig selv undervejs. Og det er jo nok i virkeligheden, der hvor mit hjerte ligger rigtig meget, det er dem af os, som har det her kald, som har det her, vi gerne vil, og som ved, at det bare smadrer udfordrende indimellem, og vi bliver drænet, og der er ting, vi støder imod, og der er ikke rigtig andet for, end at blive ved med at forfølge det. Ikke? Men det er så vigtigt ikke bare at gøre det for den der krampagtige tilstand, fordi det er ikke det. Der er nogen, der påstår, at de leverer bedst under stress eller under pres. Der er også nogle ting, som vi kan levere bedre under pres, men vores sjælelige arbejde, det der kommer fra hjertet, det der er kreativt, det der er et udtryk for vores sande jeg, for langt de fleste af os, der bliver det forvredet og bliver et ringere udtryk, når der er for meget pres på. Så sørg for at trække dig, giv dig selv plads, nære dig selv, sådan at det er det allerbedst mulige arbejde, der kan komme ud af dig. Ikke bare for arbejdets skyld, men for din skyld. Så det var en lille smule snak herom. Hvad gør du, når du ikke rigtig orker mere? Og jeg vil ønske, at jeg kunne stå og sige, at nå, men så trækker du dig bare tilbage, og så gør du ingenting. Men vi ved også alle sammen, at det er dybest set ikke rigtig den rigtige vej at gå. I nogle tilfælde er du nødt til at gøre det, og kroppen lægger dig ned, fordi du er stresset eller så tilpas udbrændt, at der ikke rigtig mere. Men i langt de fleste tilfælde, så er det et spørgsmål om at prøve at finde den der balance. Og den balance, den afhænger af, hvad det er for et scenarie. Så jeg siger en hel masse ting. Lyt til den her igen. Find ud af, hvordan kan du gøre med det her i dit liv, så at du kan gå ud og leve det liv, som i allerhøjst grad flugter med dig og får dig til at føle dig godt tilpas. Ha' en rigtig skøn dag, du.